af Guru Besar Lankar i Dabas Vishnu-selskabet. Intet kompromis med umenneskelighed. I det virkelige liv må mennesker være ærlige over for hinanden. Hver person har en unik mening, som ingen andre besidder, og netop i denne individualitet ligger den sande værdi af oprigtig menneskelighed. Vishnu-selskabet har ingen respekt overhovedet for nogen religion. Hvordan skulle vi kunne respektere systemer, der har lagt grundlaget for hykleri, kærlighedsløshed, diskrimination, undertrykkelse, folkedrab og egoisme? Religioner er ikke menneskehedens vogtere, men arkitekterne bag århundreders og stadig fortsættende menneskelig lidelse. Vishnu-selskabet respekterer heller ikke institutioner, der opretholder eller udbreder religioner. Af humanitære grunde kan vi ikke hylde institutioner, der historisk har fremmet underkastelse, dominans, splittelse og moralsk fallit. De har forårsaget enorm lidelse, krige, folkedrab, omfattende krænkelser af menneskerettigheder, alt sammen i navnet på opdigtede guder. Den dag i dag fortsætter de denne destruktive arv, forklædt som velgørenhed og kærlighed. Selv dem, der betragter deres religion som en del af kulturarven, kan ikke forvente respekt fra os. Uanset om de bevidst eller ubevidst holder fast i religiøse doktriner, deler de ansvaret for at opretholde systemer af undertrykkelse, grusomhed, kastesystemet og strukturel fattigdom. Sporene af denne arv er stadig synlige i deres adfærd og overbevisninger i dag. Den, der lader sine børn vokse op i uvidenhed, indhyllet i traditionens kappe, forråder ikke kun sandheden, men også menneskehedens fremtid. Vishnu-selskabet giver ingen plads til såkaldte falske værdier. Alt, der er i modstrid med menneskelighed, er per definition værdiløst. Derfor erklærer Vishnu-selskabet også, vi har ingen respekt for nogen verdensledere overhovedet. Verdensledere har kollektivt fejlet og vil fortsætte med at fejle i jagten på sand retfærdighed og lighed. De repræsenterer systemer bygget på løgne, udnyttelse og massemanipulation. Deres loyalitet ligger ikke hos menneskeheden, men hos deres egen magt og interesser. Den, der forsvarer verdensordenen, forsvarer også dens forbrydelser. Vishnu-selskabet nærer dyb respekt for alle levende væsener som naturlige enheder. Vi foretrækker rå, ærlig natur frem for enhver menneskeskabt doktrin. Vi taler hellere den uforfalskede sandhed, end at fortabe os i falsk respekt og opportunisme. Vores lære siger: de, der virkelig respekterer deres medmennesker, taler altid sandheden. Det er en forbrydelse bevidst at lade andre leve i tilbageståenhed og bedrag, som religioner har gjort i århundreder. Vishnu-selskabet bekymrer sig ikke om at blive respekteret eller ejer religiøse eller politiske enheder. Vi anerkender ikke deres begreb om respekt, fordi de aldrig har forstået det. Deres historie taler sit tydelige sprog, grusomhed og bedrag, ikke ære eller værdighed. Respekt betyder ødelæggelse af løgne. Gud hører hjemme bag tremmer som et symbol på århundreders undertrykkelse og vold. I dag præsenterer den religiøse verden sig med en venlig maske, velgørenhed, tolerance, dialog. Men dette er intet andet end bedrag. Deres sande natur forbliver rodfæstet i dominans, underkastelse og korruption af menneskets bevidsthed, ofte med penge som lokkemiddel for at købe sjæle. Ægte fred begynder ikke med at vente, men med at handle modigt. Det betyder ødelæggelse af alle religiøse bøger, Bibelen, Koranen, Toraen, Bhagavad Gita, Tripitaka og alle sekteriske skrifter og frigivelse af enhver opfindelse, der nogensinde er blevet brugt som et våben mod menneskeheden. Den, der virkelig ønsker verdensfred, harmoni, retfærdig fordeling og lige rettigheder for alle, må have mod til at kaste sin religiøse rustning. Ikke af fejhed, men som den ultimative hyldest til den eneste sande kreative kraft, naturen. Giv æren, hvor æren tilkommer. Naturen er den eneste værdige skaber af liv.